Så er jeg endelig blevet færdig med den sang, der i udgangspunktet hedder The Call. Og nu står jeg herhjemme, fordi den blev overhovedet ikke færdig den der weekend, der hvor jeg lavede den første vlog omkring sangen, og det er faktisk næsten 3 uger siden. Og det er, fordi den har været sådan lidt hård arbejde med mig at sige, fordi at den er ret close to home. Og en fremskrivning af nogle hvad kan man sige, ting, jeg er midt i virkeligheden, fra ondt til værre, kan man sige. Ikke? Men her er den så langt, som jeg har nået. Der er stadigvæk sådan nogle små ting med fyldord og form, som jeg ikke er helt sikker på. Og når jeg kigger til højre, ligesom om jeg ikke kan finde ud af teleprompteren, så er det fordi, jeg heller ikke kan teksten udenad endnu. Men her kommer den. You're drifting away. Jeg tog så den der video, jeg lavede i går derhjemme, med herud, fordi jeg tænkte, jeg ville sidde og klippe den. Og så satte jeg mig jo også og skulle klippe vloggen fra den allerførste dag og den lille skitse, jeg lavede. Og så kunne jeg pludselig høre, at i de uger, der var gået, der havde jeg ligesom fået forvansket melodien, eller jeg havde i alle fald sluppet nogle ting, som jeg faktisk godt kunne lide ved den allerførste skitse. Så bakke baglæns, og så har jeg igen siddet nogle timer i dag. Så måske, så er det her den endelige version. You're drifting away. Slowly but slowly letting go. You can't hold it together. You're at the end of your tether. Go for a ride, you and I. I never take us by the house. Living there's a new young family. Different children climbing. Seek out
tænker mig som et instrumentalvers, som I blæser. Tilbage til det, som jeg indspillede i går, fordi det, som jeg sagde i speaken omkring tekst og så videre, det passer stadigvæk. Ja, der er så lidt mange ord, som gør, at måske at den, at jeg får sludret lidt i den der hookline, altså så rent melodisk, men nogle gange er det jo også de der små ting, hvor man skal løse et eller andet, der gør, at melodien bliver lidt mindre straightforward og måske lidt mere sådan i sidste ende sådan lidt får nogle egne nuancer. Og hvad skal jeg da sige om denne sang? Jo, altså det er hårdt at skrive en sang, som på en måde er følelsesfuld og også ret sentimental. Og at jeg kan skrive sådan en sentimental sang, hænger jo igen sammen med det, jeg har sagt i nogle af de andre vlogs, at jeg egentlig mener, jeg er i gang med at skrive et country-album, ikke? Sådan old country folk. Og der må man jo netop godt være lidt sentimental. Og især må man gerne skrive tekster om noget, der rummer andre end en selv, hvor at i mine øjne, rigtig meget indie musik handler om at se sig selv i navlen, så er country musik sådan tit sådan en lille smule mere sådan, det her det er en følelse, vi alle sammen har. Og jeg tænker, at denne her følelse, man ligesom aldrig synes, man helt er der nok, selvom man jo sådan set er der så meget man kan, det er jo sådan en følelse, som jeg tror, alle i sandwich-generationen, og det er jo den der generation mellem, altså hvor man stadigvæk har hjemmeboende børn, og man har forældre, der også har behov for, at man ligesom passer dem og sådan noget. Det vil der andre kende til. Og jeg ved ikke, om der er så mange sange, der handler om lige den her vinkling. Det tror jeg egentlig ikke. Og det er jeg meget tilfreds med, at det så er mig, der kan forsøge at skrive sådan en. Ja. Nu vil jeg lægge den her sang væk, og så måske gå i gang med en ny sang, som kan komme lidt hurtigere fra start. Fordi altså måske noget, der er lidt lettere i det tematiske. Ikke? Altså, jeg vil sige, at mens jeg sad i starten, der kunne jeg simpelthen ikke arbejde med den her, for jeg blev ked af den, når jeg sad og skrev den. Nu har jeg fået den lidt mere ud i strakt arm, og nu tror jeg også mere på, at jeg vil kunne spille den live. For i starten tænkte jeg, den her kommer jeg aldrig til at spille live. Men det tror jeg nu nok, jeg gør. Fordi, ja, en sang får jo også sit eget liv. Ikke? Og det er jo ikke meningen, mens man ligesom synger en sang faktisk, at man skal stå øvelsen, der skal man egentlig bare synge, er min strategi altid, for ellers synes jeg også, at det bliver så overgjort. Ikke? Så når jeg spiller, så står jeg egentlig ikke og føler særlig meget. Og det kan jeg faktisk huske, det troede jeg, da jeg var ung, at man skulle føle noget. Altså jeg kan huske, at jeg så et interview med Sting, som sagde, at han følte ikke noget, når han sang. Og jeg tænkte bare, altså, hvad er det for noget overfladisk noget? Men det er faktisk, synes jeg, egentlig sådan, det skal være, fordi det er jo ikke mig, der skal føle noget, det er jo dem, der lytter. Så jeg skal på en måde bare lægge sangen frem og sige, værsgo, hvordan har I det med det, om man så må sige. Det er ikke mig, der skal have en eller anden følelsesmæssig kick, hver eneste gang, jeg står på scenen. Så på den måde tror jeg godt, at nu hvor jeg har sunget den så mange gange, så selvfølgelig ikke gange nok til, at jeg ikke spillede forkert. Det må man lige understrege. Men nu tror jeg i hvert fald, at jeg vil godt kunne spille den live, uden ligesom at blive rigtig ked af det. Tak fordi I lyttede med. Og så ses vi engang derude i den virkelige verden. Fordi nu kan vi jo snart begynde at spille vores sange igen for hinanden. Ikke bare på video.